her fra den nye mole i Frederikshavn. Der kan man fange torsk. Og jeg prøver at se, om jeg kan fange en i dag med en 5-fodstang og en snorebasse. Et gennemløbsspænd. Og det vil jeg fiske ned ved bunden. Stille og roligt. Og prøve at se, om jeg ikke kan lokke en til hug. Det bliver spændt.
Det er absolut spændende fiskeri, men det kan altså lade sig gøre. Er det ikke fantastisk? Den nye mole i Frederikshavn er altså et besøg værd. Det er helt sikkert. Dejligt smukt torsk. Torskefisk.